Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi noget squat. Det er længe siden, det er det sgu. Bemann han streamede, og så joinede jeg, Fundok og Nufi. Og vi legede lidt med den nye Drumgun, kan man kalde den det. Den er jo ny nu, den har været der før, men den er lige kommet tilbage. Og selvom den er sjov at bruge, så hader jeg den stadigvæk. Altså jeg synes, den kan ikke bare blive overvoldet igen med det samme. Nej, hvad er det, voldet igen med det samme hedder det. Det er det sgu ikke. Jeg er ikke stor fan af den, det er jeg godt nok ikke. Men vi havde nogle gode games, og det får I nogle clips af her. Ej, nu er du den eneste, der ikke har det her skin. Ja, så ser vingerne på, okay. Så køb det til mig. Jeg skal godt se, Fondak bruger en ny skin engang imellem. Tyving, mand. Ja, tag det nu på. Jeg er i gang. Så er vi fe-squattet. Det er tiltet. Okay, vi tager tiltet. Der er sgu ikke meget mere. Yes. Jo, prøv lige på kortet kønne, der er masser. Det er rigtigt, der er masser af bygninger, det er rigtigt. Ja, det er bare at passe kortet frem, ikke? Ja. Men det irriterer mig faktisk, at de ikke er opdateret. Du, ja, det er lidt ligesom. De er opdateret. Du ved godt, du er muted, ikke? Jo, jeg sidder slet ikke og snakker, det er slet ikke. der er virkelig mange bugs i tiltet. Der er ikke så mange våben, ser det ud til. Jeg kan ikke finde noget. Du er en box. Jeg er næsten en G. Hvor er der en kist derhen? Er der en kist under? Det er skovt, der er lige nu videre og robotter, altså. Ja, det kan jeg. Ja. Der er en her. Det skovt, der er. Nok en. Nice. Prøv at pistol OP. Er det hele? Okay, det virker nu. Ej! Okay. Vi er tilbage. We back. Yes, yes. Hvor er den kiste der her? Ja, den, du kan ikke få den. Jeg tror, den er nede under mappet. Du kan ikke få den troll-kiste. Den må der også i retail. Det er så virkelig sær. Super! Hvem er det, der prøver at hatte mig? Det er sikkert Fondok. Jeg behøver ikke spørge. Det er Fondok. Jeg ved ikke. Der er nogen op på... Shit! Nej, jeg lander over ved dem. Fuck! Kønne. Jeg er nok død her måske. Der er skud mod nogle andre derovre eller sådan noget. Okay, jeg er nok død her. Kønne, han er en die distraction. Kønne, der er en, der ramte. Han er nok. Okay. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Hvor der? Han har lovet ham der. Op på taget er også low. Ain't nok. Eller, jeg ved ikke, hvor low er, men... Low. Kommer nogen op på bakken nu også? Ja, jeg er snart på taget. Er der nogen af jer, der kommer der? Fuck, det er egentlig mig. Han nok. Ups, jeg kommer til at lande direkte. Shotgun, please. Der er to andre hold, tror jeg. Ja, der er et par stykker her. Hvordan er det? Der er så mange. Er nogen deroppe? Ikke mere skjold. Ikke mere skjold. Nej, op, jeg har markeret. Shit. Shit. Der er en nede under mig, og så er der en med en shotgun op. Der er en low på mig, en nok. Så står jeg med en heavy sniper der. Jeg er ikke mere at bygge med. Men jeg står med en heavy sniper derovre. Hvad kan vi push ham? Hvordan? Vi kan finish okay, nogen eller noget. Shit. Fondok, der er du altså alene om den der, fordi der har jeg simpelthen... Ja, jeg opdagede lige, at jeg ikke nogen... Han er headshotet, han har kun 60 liv, eller... Hvor fanden er han henne? Og det er en anden egentlig der. Er han nok? Kan vi ikke lige... Jeg først, der er nogen her. Nok, jeg kan nedlægge alt det der. Det gør du bare. Jeg har redeploy. Okay, det ryger nu. Redeglide. Redeglide. Ja, han har fri det før. Nice. Exposer ham bare. Se, den der rift nu, Ufi, den kunne vi jo godt have brugt nu, kan man sige. Hvorfor? Kom over til den, Ufi. Ej. Er der en ekstra medkit? Fuck, han har fart på, mand. Han er virkelig hurtig. Ja, yep, den gik ikke forbi hovedet på mig. Må jeg få nuffen op her? 75 HP, jeg har det derovre. Kan jeg blive snipet her? Det håber jeg ikke, de kan se mig herfra. Er nok en over sydøst. Jeg har ikke noget snipe. En banan. De piger ret meget. Ja, hvad? Der er lige en herovre, der er rigtig low. Ham vil jeg have med. Jeg har ikke, fuld stress. Jeg har et stort skjold. Okay, der er to her, okay. Lad være med at dø. Ja, ja. Hallo. Er de døde? Okay, så. Har de mat? Jeg har mat tilbage.
Jeg har 500. Nej, 600. Bare begynder at ødelægge hus her. Han er inde bag den der mark. Han er død. Marken er meget. Der er også en op på toppen af laden. Ja, han er en BG ham her, tror jeg. Jeg kan se ham. Han er oppe i luften. Han er også ham her. Åh, falder ned. Han er en af hænder bag. Åh, oh, shit! Hvor er den sidste? Nice, boys. Hey! Godt lavet. Nice! 21! Ui! Det var da ikke så dårligt. Drumgun, kan vi til. Drumgun! Jeg fik en blå drumgun. Det gør jeg også. Drømmegun. Du spørger Funder, om han er i gang med fighter, han ikke svarer, så er det ham, der ikke kan. Okay. Så er det et ja. Ja, det er ikke engang løgn. Jeg kan ikke. Ja, det kan jeg. Jeg kender det godt. Ej, no skin. Hvad så? Jeg prøver. Hold da kæft. Så er det nok. Jeg fik hele 5 styks. Nå. Får ikke en skid, mand. Det fik jeg nederen. Så er jeg nok til hele gamet, drenge. Jeg er godt stillet nu. Sådan. Og se hvor hot jeg er nu, Fy. Jeg er on fire. Hvor er der ild? Du er mega hot. Er der ild her? Ja. Ikke hos mig. Har du particles på høj eller sådan noget? What? Nej, vent lige, vent lige. Vent. What? Jeg kan heller ikke se dem der, når du... Nå, siger. Jeg bruger dem bare smadret, tror jeg bare den er. Nå, ja, det gør jeg. Ja, det tror jeg den er. Kæmpe wallhacks. Nej, det er den ikke. What? Nej, den er ikke engang. What? Okay. Endnu en bug, mand. Ej, men det er det, jeg siger, der er så mange... Kan man skyde op igennem? Kommer min skyde op igennem? Ja, det kan du godt, ja. What? Jeg kan ikke se noget. Åh, jeg er i en rød dimension, hjælp. Hvad? Og så drej. What? Ej, men jeg kunne ikke komme ud af den igen. What the... Okay. Nå, væk derinde. Ja. Jeg er virkelig åndssvagt. Det er bare som om, de bare har lagt et lag. Fuck, der er mange bugs. Jamen, de har sådan lagt et lag af et eller andet, og så har de bare slet ikke prøvet at bug-teste det, eller sådan noget. Første gang, jeg landede i Tilde, så landede jeg dernede, og så døde jeg, fordi jeg ikke kunne se noget som helst. Jeg tror, jeg vil tabe alle 1v1 fights i real life. Mod mig? Ej, bare mod alle. Jeg tror specielt mod dig, Vas. Lægger mig bare på køen. Au! Så er der ikke mere at køne. Nope. Du er et bitch nu, køne. Åh, shit. Du er et bitch, og du hedder ikke længe køne. Du hedder Katja. Hvorfor lige Katja? Det var, jeg startede også med K. Du er ikke noget pigenavn med K-Y. Kølette. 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 Pigenavn. Der er nogen, der skyder på mig. Åh, der er nogen, der skyder fra mig. Hvem skyder på dig? Op fra standbjerget. Drenge! I er på vej, mate. Åh, shit. Han er meget skjold. Der er reboot, der er reboot. Der er boot me. Jamen, vi kræver jo lige at dræbe ham først. Ja, mate, nemt. Skal jeg lige have din kort? Ja, det er det vigtigste. Skulle lige have den heavy sniper der. På hjørnet, ikke? Jeg har fundet den. Jeg er klar med drumgun. Drumgun! Jeg bliver snipet et eller andet sted. Drumgun! Petro! Drumgun! Ej, hvor er det fedt! Få fanden dig op! Ja, jeg har... Åh, shit, der kommer en lige med drumgun. Ja. Det er ikke fedt nu! Ja. Jeg reloader lige. Kan du revive? Han har løbet ham der. Jeg tager lige ham her. Han er død. Okay. Nice. Godt lavet, boys. Drumgun power! Bolde til os alle sammen herovre. Oh, Weech. Der er en drumgun mere! Skal man? Nej, okay, nu tager den nu. What? Jeg har 3 drumguns! Okay, den her bold er bugget rigtig meget. Okay, vi skal ind til Funder. Han er den død, han vil skudde på dig. Der er også en trap. Kan du bare lade mig komme igennem? Der er en normal trap også. Åh, oh, ham der, han er low. Uff, det kommer til at gå galt, det der. Åh, oh, shit. Åh, oh, der kommer en mere! Ja, okay, også en siden. Okay, har den faktisk. Ouch! Jeg kan ikke se ham! Han er helt oppe. Bare splif det hele, hvis det er. Jeg er i gang. Og Fonda kan ikke vide det på, det har han. Så... Bare nok, jeg vil komme ned, hvis jeg var dig. Hvad har du? Nej, hvad laver du, mate? Oj! Jeg vinder! Jeg vinder!
For da lige det du landte, der kom det der victory royale. Ja, jeg så det godt. Lad os lige lave only drum gun challenge så. Okay. Det var altså, vi må godt starte ud med. Nej. Sådan fungerer en challenge ikke for nok. Nå, okay, så du vil lave en hardcore? Ja, selvfølgelig. Spiser min lille mors chips. Skal vi op i Superman base? Eller super skurk base? Jeg har fundet en drumgun. Hvor er du? Luffy, du også stå. Jamen, jeg er super, super ringe faktisk også. Jeg har en rift, hvis vi skal over til Luffy. Jamen, det skal vi. Det skal vi. Og det, jeg har ikke noget at skyde med ham, han bliver pisse skuffet. First man. Ja, hvad vil du have? Hov, der er lidt, der er en mini, der er et skattekort. Hvad vil du have? All by myself in hell. Der kommer ud af toilettet, eller? De push os. Boys. Han gik herud. Der er ikke mere. Så to mand ud på toilet. Og det er lige op til den af. Op. Han er low. Han er nok. Det er også. Fondok er på tæt på højde. Fondok, der er stikker på vej. Ja. Shit. For helvede. Jeg er helt tæt. Oh shit. Oh shit, jeg kan ikke reload min dumb gun. Kom her. Lige bag dig for mig. Ja, yeah, I know. Hvor han også en indenfor kønner, der kommer ind ud bag, ja. Jeg har ikke lov til. Fuck, hvor irriterende den der quad crashen. Au. I don't like this. Hvad hedder det? Nej, udfordring. No. Er vi allerede ude af den? Ja, fordi okay. Jeg vil gerne faktisk bare spille. Okay. Jeg er hen ved tankstationen nu. Er du stadig blandt boosteren? Er der ikke nogen efter dig i hvert fald mere? Nej. Og så flyver Fondok ellers bare dernede. Okay, vi skal over have lidt marmestang. Ja, to her ved mig. Hvordan var det? I har 30 sekunder på højsøren. Ja, så kaster den her, du ikke mening. Det var jo dumt, det der. Det var ikke mening, for fan. Oh. Oh, what? Jeg har 19 sekunder til at finde min ting. Jeg går efter Nufi. Kønne Shadowbomb. Jeg går efter Nufi. Jeg er på vej efter Nufi. Me too. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Så okay. Der kommer en mere. Der kommer en Geyser Ho mere. Geyser Ho. En homie. Åh, get laser. Kun er den røde har ikke mere skjold. Ja, ja. Red. Does not have shield anymore. Ah! Han har 25 liv. Han står danser med. Ja, han er en stor danser. Wow! Wow! What? Oh. Jamen den der drumgun er så sindssyg! Hey, stadig bare... Er det bare at glide rundt, eller er det en bug? Det er nok en bug. Ja, jeg kan jo hen til dem, de står bare på turtler. Okay, B-band. Det er uden for cirklen. Hey, der er en drunker mere. Han... Okay, der er en mere her. Okay, han har meget liv. Han er nok. Okay. Det er lidt, hvad man dør. Jamen, jeg tager det helt stille. Jamen, jeg tager det helt stille og roligt her. Bare roligt. Du ved det. Kom her, Kønner. Åh! Oh, han er skadet 115 oppe. Oh, hej. Oh, shit. Jesus Christ. Han rifter. Okay. Oh, rift. Så skal jeg dunker ned. Hvorfor vil han gerne først? Der kommer en til. Kommer. We are the Cummings. Den er bare der. What? Ej, jeg kunne ikke se noget på min egen karakter. Ej, så thirster han. Wow. Den der bare. Nej! Ja, jeg var lige lidt for sent på den. Sådan der. Er der en for ja, helvede? Go for it. Okay, det kommer til at skade lidt for meget, tænker jeg. Nej, det var ude. Oj. Ej, der er jo ikke langt fra. Det er nok der ikke, hvis der er nogen deroppe fra, der skyder. Hvorfor går I ikke op på... Gå derop på vulkanen til hacken? Okay, så... Hvad er det sgu da? Prøv at lande på Nuvi. Nuvi er en Robin Hooder den. Han er ikke med at skjorte ham der. Oj, en laser! Der er en bold, der kommer op til Nuvi. Slå mod bolden, gør så boys. Ja, har en redeploy. Nope. Kæmpe i. Jo, han havde. Jo, han okay. Nej, men det er når han prøvede gejseren, så... Nej, han blev ikke nok. Gjør han ikke? Nå, ramte gejseren først.
Jamen, han røver ud af vulkanen. Jeg kan ikke finde noget at glide over mere. Lad os se mig lige, jeg sender dig, er du klar? Er det bare en fuck, eller er der en? Der er en i vulkanen, okay. Ja, du glider bare rundt ned i vulkanen, cirka med alligevel inden i den. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg skyder bare. I bliver så fucked. Nej, Trube, hold. Vi skal bare skyde dem hver gang, de kommer op, mand. Kønne, skyde i store cirkler. Ja, men for helvede. Tag nu den drum gun frem, mand. Okay. Prøv at se der, du har allerede ramt flere gange med drum gun, end du har ramt den. Okay, den laser, okay. Der er en til. Han er så lande på airdroppet. Jeg kan ikke se, hvor fanden han er. Hjælp knokt! Nå, det er ham der, der med laseret. Oh shit. Ja, den får de nok ikke. Nej. Så bliver han også bare ved med det der. Jeg ved heller ikke helt. Bliver han så bare ved med at poppe op og ned, eller? Han... Nej, han ligger dernede. Så nu kommer de igen. Han er ikke med skjold. Han er død. Hey, tilbage. Hvad fuck sker der for de der? Er de bare lol. Drum gun! Nu er vi i hovedet på ham. Han er inde i stormen. Shit! Det er os! Hey! Han døde i stormen. Kæmpe i til stormen, mand. Det her, det var den mest skuffede, jeg nu havde prøvet. Det er jo det. Lige så snart vi stopper challenge, så finder vi igen. Og trust me, buddy. Hader folk i lobbyen, som ødelægger ens ting? NP-funder. Der er flere derinde. Nej, og så kommer jeg. Han står lige der. Der er to. Der er en mere. Så er det tre derinde. Men så går du hen i Minecraft. Der kan du pickaxe alt, hvad du har lyst til. Jamen, hvis jeg nu har bare lyst til pickaxe dig. Det kan vi godt. Jeg panikerede. Ej, drumgun er fandme slow. Ej, en drumgun! Jeg har en drumgun. Den er der ikke. Der. I her. What the fuck? Hvorfor kan man egentlig ikke pitte det her backblink? Det er jo en flagmue. Eller en flagmue. Wow, sommerfugl. Jeg kører herover. What? Så okay. Whatever. Jeg er død. Hvad med din chok? Nu vil jeg smide den her mini her. Okay, vi gejser den. Jeg løb... What? Det var grineren det der. Lige pludselig så var de bare foran mig. Ja, jeg ramte to. Jeg er to af min del, men jeg har ikke noget liv her. Okay, det er lidt hårdt det her gang her. Ja, åh, han blev sniped. Okay, to af dem er ramt for 100. No, I don't. Gå nu væk. Du gik ovenpå, jeg gik nedenunder, mate. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Jeg gik der nedenunder. Jeg har minus til en. Der er en drumgun! Han er low! Jeg har smidt dem, Værsinger. Kom nu, Værsinger. I need that drumgun. Hjælp de andre. Hjælp de andre. Jeg har givet dig shields. Giv nu! Hang match! Han er low. Okay. Og det er alle sammen. Mod sydvest. Okay, det er virkelig svært at dreje. Okay, ja, ja, det er fint. Om bag bakken. Kan du sætte? Om bag den vej der. Nå, på den måde. Nå, okay, den måde. Om bag bakken et eller andet sted. Okay, okay. Fyld igen. Nej! Hallo. Oh shit. Kom igen så. Er nokket en dog. John Wick. Nice. Okay. Nej. Fucking lort en Fortnite, man. Du skal altid sætte en rampe her, inden du går ned. Just in case. Justin. Fordi jeg ikke havde nok til at vi heal op. Jeg sagde, vi havde bandager. Jamen så skal du tale højere. Oh shit. Okay, han er på lige på broen ham der. Au. Vi spiller med nu. Skal der bare tage efter? Oh my god. Yes. Hader folk, der siger, du kan bare høre. Ja. Stort vens. Oh Jesus Christ. Det er nok ham med buen. Og lige over os. Nokket. Han blev nokket to gange ud på min skam. Skam. Min skam. Oh, jeg har ikke noget materialer. Nokket en anden til. Oh, hvor er hans materialer her?
Men er det et bål eller en ubåd? What? Ja, her er en ubåd et eller andet sted. I'm not. Hello. Den ene ramte på 100, den anden ja. Han laver en fondok. Så altså, skal der bare... Jeg har mere. Vi fik ham! Der gider pille mig i nogen. Jeg kommer og piller nu, Finum. To hernede. To ned, et, ned på dem. Drum gun. De er døde. Der er en anden med en bue. Hvor blev vi skudt fra? Ja, det er jeg, der bruger en bue. Kan I ikke skudt ham der? Hvad? Han tog skræmmet hjælp på liv, mand. Han er ballon. Ja, han bruger en bue samtidig med. Der er to andre. Vil han ramme mig? Fuck ham. Jeg ved, jeg har ikke... Og der... Okay, what? Han rammer godt på den bue der. Den bue er så OP. Ja. Og de har også grenades. Ej, dejligt. Jeg er rescue man. Oh my god. Den bue der. Jeg kan ikke få lov til at bygge. Åh, jeg kommer bare op og så læser de... Han er nok her med buen. Fuck the what? Sådan. Jeg har intet HP, men ja. Ja, han er lort. Han er chok, kan du høre. Det ville fandme også være mærkeligt, hvis han ikke havde. Ej, problemet er, at kønne vise lidt op på den her måde. Ja, han er ikke meget liv. Nej, fuck, det har jeg ikke. Oh. Pas på. Han rammer dig en gang i det er det, Hej, kill Victor Rewind. Hvor er du henne? Så... Kom her. Fist. Jeg stod allerede kongeret, mand. Ja, men det var ikke den samme dans som mig. Så nu tager vi den her i stedet for. Jeg har en mere, men jeg kan nu bruge den.